everybody, welcome. Okay, jeg laver bare så sjov. Ja, undskyld. Ja, virkelig undskyld. Men jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt, men det er Black Friday, og det betyder altså sort fredag, og det er i aften. Fredag. Hvem kan godt lide fredag? Det kan I derude godt. I derude kan godt lide fredag. Det håber jeg i hvert fald. For det er i aften. Det er i aften. Og jeg håber, at I derude kan lide Lego. Ja. I kan godt lide Lego. Det håber jeg. Jeg håber, I kan lide Lego. For noget. Det var lige min far, det der. Noget er meget billigt. Mama, de der myg skal vi ikke i nærheden af. Ses. Det er vildt irriterende. Der er en anden slags af os. Ja. En anden slags af os. Oh yeah. Se. Skyd. Og det er venstre. Wow, der var lige. Wow, jeg hjælper dig. Så. Jeg hjælper også lige dig. Med at dø. Hjælper dig med. Er du død? Du er død. Jeg sidder bare her med mit maskingevær. Jeg sidder med mit maskingevær. Nå. Du tror, du kan dræbe mig, hva'? Det kan du ikke. Er det flere, der lige skal have en tur med maskingeværet? Kan jeg lige... Jeg kunne ramme dig. Den er ret svær at styre. Men vi klarer os, dudes. Vi klarer os. Vi klarer os. Og hvis jeg løber altså lige lidt hurtigere. Og hvis de har set en anden jul. Hvad er det? Hvis I har set en anden YouTuber, som muligvis har spillet det her, jeg siger navnet. Tromme viola. Okay. Kom Keen har også spillet det her. Ja. Yeah. Ja, yeah. Og jeg er stor fan af ham. Ja, yeah, jeg er stor fan af ham. Og kender I Kom Keen derude? Kender I Kom Keen derude? Skriv det. Eller I kan bare sige det til jer selv. Kender I Kom Keen derude? Au! Kender I Kom Keen derude, så... Så... Ved jeg det ikke. Og hvis de tænker... Jeg har lige løbet forbi sådan en der. Den er farlig. Nu siger jeg farlig. Den er ikke farlig. Prøv at se, hvis man trykker E. Så slukker man den. Eller hvad? Så slukker man den. Yay! Og så tænd. Sluk. Tænd. Sluk. Og så videre.
er der nogle krystaller. Au! Hvor det? Det gør ondt der. Dumme dino. Bino. Au! Au! Dør for bøn! Nu smækkede døren også ind i mig. Følger den der efter mig? Følger den efter mig? Den følger ikke efter mig. Jeg tænkte lige. Nå ja, hvis I kan huske. Nu siger jeg, at I kan ikke huske. Det kan I ikke, fordi det her er den første video, at I har set. Den første video. Sidst. Den video duede ikke. Så skød jeg altså sådan en dino, som der hang op i klippen. Den skød ned med dig. Og hvad hedder den? Jeg ved det ikke. Ha! Der nagede jeg der dør. Prøv at se. Så dumme dør. Ja. Den her. Jeg tror. Den her. Dino her. Denne her. Prøv lige at vente. Jeg kan lige have. I har ikke set noget. Nej. I har ikke set noget. Velkommen. Okay. Det siger jeg lige en gang til. Det har jeg sagt 2 gange nu. Nå, men vi siger bare lige, starter for ny nu. Ja. Vi har præsenteret... Ikke dig. Vi har præsenteret... hvad har vi præsenteret? Vi har præsenteret den her. Tillykke! Ui. Tillykke. Hej, tillykke. Vi skal ud og ride på dig igen. Jeg ved godt, du synes, det er det med. Okay, ved du hvad? Det er en tom væg, far. Det er en tom væg. Hallo? Det er en tom væg heroppe. Jo, der er. Ja, det er en tom væg. Deroppe. Vi skal lave nogle stier. Ja, hop. Glad hop. Det her er dårligt. Der skal ikke være tom væg. Ikke være tom væg. Hej. Der skal ikke være tom væg. Ikke være tom væg. Skal vi? Skal vi ikke? Skal vi? Ja. Næste efter, så leger vi lige. Kan jeg lige komme? Jeg kunne komme under. Så leger vi med den der over bagefter. Så skal jeg lige se, hvordan man kommer op, for jeg har aldrig reddet på den her før. Okay, nu ved jeg det. Nu okay. Det der er svært styr. Svært styr, mand. Hvor svært styr. Nu kom jeg her. Det var ikke der, jeg skulle hen. Hallo. Det var ikke der, jeg skulle hen. Kan vi lige hoppe herned? Kan vi lige lande her? Ja, vi kunne lande her. Så går vi lige. Kan vi gå derhen? Nej, så hopper vi der bare af. Nej! Vi prøver igen. Nej! Vi prøver lige at gå herhen. Så glider du ikke ned, sagde jeg. Hvem kender en anden måde at komme derop på? Sig, hvem kender I? Ikke der. Så hopper vi bare herover. Og så kan vi måske hoppe her. Jeg er ikke god til at styre den. Dem der skal vi lige have dræbt. Vi skal have dræbt den med ultimativ våben. Hvis I tænker med ultimativ våben. Så ved I godt, hvad jeg mener. Ikke den fra Lego-filmen. I ved, Ninjago. Ikke den. Ikke det. Denne her ultimative maskingevær.
Nei! Så tenker jeg gå ut. Du har vært sinnssykt. Det her går langsomt. Wow! Hva skete der lige der? Er det dem her? Se! Vi indstiller maskingeværet. Prøv lige at vente. Så, vi indstiller maskingeværet til kamp. Trykker C. Og venstre. Dø! Dø. Og dig også. Der. Kan du lige. Hvad laver du? Det skal ikke være med i min video, det der. Hvis I hørte sådan noget baggrundsmusik, så var det slet ikke min far. Måske var det min far. Ved du hvad? Vi gider ikke stå heroppe. Kom, vi lister. Vi lister os. Så skyder vi. Den lille dumme tante. Ja. Vi lister os på sted på tog, og vi skal ud og røve. Vi gemmer os på denne sten. Og så skyder vi maskingevær hen til den. Vi lister os på sted på tog, og vi skal ud og røve. Det går så langsomt, men det må vi nødt til. Du skal ikke gå din vej igen. Den, hvis I siger, selvfølgelig, jeg kan klare det her. Hvis I derude tænker, det ser nemt ud, så er det overhovedet ikke nemt. Nej, det er overhovedet ikke nemt. Vi herfra, så skyder vi. Skyd. Dør lige. Kan du lige dø der? Du skal ikke. Skyd. Vi lister os på serveret. Her. Det må være. Nu trykker jeg lige det. Det her må være stort nok. Vi lister os på ned og tog. Kravler vi lige ned her. Kravler lige ned her, og så sigter vi maskingevær. Skyder alle dinos. Vi kravler lige op igen. Ja. Og så løber vi. Løb. Og pigge. Og er den død? Ej, vel, den der var bare sniperangreb deroppe fra eller sådan noget. Den er der. Jeg har fundet den. Vi har fundet den. Dø. Det var godt lige at dø. Så går vi lige så stille. Hen til vores dino. Så glider vi hen. Ved hvad, vi skal bare den her. Så er vi på en gejser her. Den er lige skidt. Hashtag, den har lige skidt. Puha. Noget møg. Lidt møg, synes jeg. Dig der, du skal ikke komme for tæt på basen. Så får du med pigge at bestille. Sigt, skyd, så død. Sigt, skyd, så død. Hvad er der om bag det der vandfald? Hvad? Døde den ikke lige den der? What? Kan den bare flyve videre? Nå. Vi rider lige den her på plads igen.
sådan, der står perfekt. Kan vi lige hoppe her? Vi trykker altså lige. Har vi hele tiden? Så er vi fast nu. Vi trykker lige E. Så er vi fast? Nå. Vi sætter den ved siden af sengen. Så. Nu hopper jeg lige i seng. Ja. Så tager vi lige dig herover. Ja. Vi sidder på den her. Kan vi lige. Der vil jeg lige teleportere mig hen. Teleportere mig lige hjem i basen der. Så. Den er alien. Den er alien, siger jeg bare. Den er så awesome. Hvis skal vi teleportere. Jeg sagde det. Hvorfor til? Yes, jeg har glemt det. Den kunne kravle på ting, den her. Den er så awesome. Kravler vi lige herop? Så kravler vi lige herop? Ja, vi gjorde. Kan vi hop? Så teleporterer vi os. Herop. Hold ja, vi går lige lidt væk. Teleporterer vi os. Derop. Så kravler vi lige op her. Det var det tomme plads. Så. Det var faktisk bare det. Så nu er det nu, jeg går ned. Så trykker vi lige E. Please se. Kan vi lige fløjte? Er det ikke yl? Jeg tror, det er yl. Hvad var det, jeg tænkte der? Kan vi lige trykke? Kan vi lige godt komme ned derfra? Kan vi prøve at se, om den kan komme ned derfra? Uden, eller er det kom. Kommer. Så er der y. Så er der nok y. Som y-ma. Drys. Jeg prøver lige at finde y her. Der. Nej. Y. Så. Så kommer lige herned. Jeg sagde, så kommer lige herned. Y. Kan vi lige ramme det ordentligt? Y. Burde den ikke komme herned eller sådan noget? Y. Kan du godt lide? Så er vores dummeste dino deroppe. Eller hvad? Eller T. Eller. Vi skal nødt til at have bygget nogle stier, eller det mindre, hvis vi har noget her i. Herovre. Hvad har vi her i? Har vi nogle stier?
glemmer det. Jag glömmer det helt. Så. Flytta. Så fest. Cirka så fest. Så klättrar vi. Så går vi det bara. Så. Vi kommer över här. Yeah. Hvad kan vi smide? Skal vi smide det der? Jeg spiller muligvis for meget Minecraft. Ja. Sådan. Kan vi gå igen nu? Har smidt? Jeg ved ikke, om jeg har smidt. Nej, jeg har ikke smidt. Undskyld alle sammen. Det undskyld. Det er virkelig kan vi få det? Kan vi få den? Jeg tror vi smider den. Kan vi gøre det? Kan vi smide? Så, nu har jeg smidt det. Har vi. Skal vi stadigvæk? Skal vi tage hatten her? Skal vi tage hatten her? Jeg tror, vi tager hatten her. Vi tager sten. Og trykker vi krydser. Nu burde jeg kunne bevæge mig. Jeg kan stadig ikke bevæge mig. Så gør vi det. Så. Med. Så. Så nu burde vi. Hvor meget? Hvad, sidder I fast i den, eller? Sidder I fast i den, eller sidder vi ikke fast i den? Jeg tror, vi sidder fast i den. Eller gør vi? Hvor meget vejer den? Nej! Hvor meget vejer den? Jeg tror godt, vi kan gå nu. Ja, vi kan gå nu. Undskyld, jeg nynner Jurassic World, Park World. Park World. Jeg tænker, vi skal have blokket. Nu ser jeg blokket. Vi spiller ikke Minecraft. Kan vi lige få dig? Ja. Er der flere herude, der skal lige dækkes? Skal vi have en dør der? Men til aller sidst. Der kan vi lige sætte det derop. Kan vi sætte det derop? Se, vi kan sætte det derop. Ellers bliver jeg meget
måske bliver det lidt stille. Det kan jeg ikke gøre. Nej. Fordi jeg koncentrerer mig. Så. Men jeg kan godt begynde at snakke lidt mere nu. Så. Vi flytter lige dig. Herr Sørensen kalder vi den. Tror jeg. Vi kalder den her Sørensen. Er I med på det? Vi kalder den her Sørensen. Kan vi lige... Der. Hvor sætter vi den overhovedet? Okay. Nu er det så meget dumt, at vi har parkeret der. Det gør ikke noget. Dørkarm. Har jeg glemt dørkarm? Jeg har glemt dørkarm. Dørkarm, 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 hvor dørkarm? Der er dørkarm. Ja, der. Der er dørkarm. Det er et vindue. Dørkarm, hvor dørkarm? Jeg tror... Dørkarm... Ja... Ja... Og... Så... Sådan... Så har vi en dørkarm... Voila! Det har jeg lige trullet frem nu. Er jeg god? Som sagt er det... Sort fredag. Og man kan få alt muligt. Man kan få, det ser godt nok grimt ud, men det kan jeg ikke gøre. Så jeg åbner den af sig selv. Voila, jeg går ind. Ja, som sagt, det er sort fredag.